Ej, det Så roligt væk, Amanda. Ja, du er sød, ja. Hvor gammel er du? Hvad hedder du? Du ser en tær, det er sæt nogle lange arme. Og det er hånden. Det ser også langt. Tag lige billedet. Han er bare nysgerrig. Ja, det er helt nye sko. Det er flotte. Jeg tror ikke, du kan passe den. Okay. After this, we go to see Papuan Temple in Kuala Klatin. That one. You can check. It's